halløj, halløj, og glædelig jul til alle de dejlige borgere i Horsens. Det er da fantastisk, at I alle sammen kommer og besøger mig. Og hvis du ikke har nået det nu, så kan du nå det nu. Jeg står her på torvet og venter på, at I skal komme og besøge mig. Det er jo en fantastisk tid, hvor I møde. Julen er jo hjertetøjets fest. Og netop i denne tid er det jo vigtigt, at vi husker at ringe til dem, som vi ikke lige får ringet til hverdag. Og det er også lige vigtigt at huske, det er jo ikke alle folk, der har til dagen af vejen. Så skulle I komme forbi en, som måske ikke lige ser ud til at have til dagen af vejen. Så giv ham en skærv eller et måltid. Det er jo vigtigt, at vi alle har det godt i denne tid. Også dyrene, det skal vi ikke glemme. Kan I nu have det godt så? Og god jul. Mig, alle jer dejlige mennesker her i Horsens. Kan I have det godt så? God jul, vi ses. Forhåbentligvis. Sikkert blive sjovere end de mange, vi har haft, og det er fordi julen er gammel, og julen er ny.